Mit navn er Thomas Vilstrup, og jeg er Head of Coaching her i HFK Sønderjyske, og jeg har været her i 9 år. Vi har sådan lidt et ordsprog, der siger, at vi vil lave fremragende spillere og gode hold. Jamen, grunden til, at vi arbejder med individuel træning og prioriterer det så meget, som vi gør her i Sønderjyske, det har jo været, at vi skal lave nogle spillere, der kan gå hele vejen. Vi kan jo se tilbage for et par år siden, at vi har jo egentlig altid lavet fine holdresultater og gjort det godt, men vi vil ligesom have endnu flere spillere, som kan afgøre fodboldkampene og kan gå hele vejen op til vores Superliga-trup. Jamen, vi arbejder med spillerne på den måde, at vi selvfølgelig både arbejder individuelt og mentalt og fysisk og taktisk. Måden, hvor vi arbejder med det, det er, at hver spiller har deres egen spillerudviklingsplan, hvor spillerne og trænerne og resten af de folk omkring dem har lavet den her spillerudviklingsplan, for at vi kan tilrettelægge, hvad er det vigtigste for den her spiller til at kan udvikle sig og slå igennem som fodboldspiller her ved os. Vi bruger blandt andet Eifert Talent til at holde opsyn med, hvor meget individuel træning, hvor meget specifik træning de har. Og samtidig så har vi jo vores videoanalyse igennem platformen, hvor spillerne selv sidder og klipper og analyserer på dem selv. Og det er igennem, hvor der så kommer en dialog mellem træner og spillere. Så kan man så snakke med trænerne over Eifert Talent, hvor de kan så for eksempel skrive, hvad vil du have gjort her, Simon? En af de gode ting ved at spillerne kan lave videoanalyse på sig selv, det er jo, at de igennem det her kommer til at tage noget ejerskab. De skal selv gøre noget aktivt for at kunne kigge på deres egen udvikling. Og derigennem, jamen, så er det en god måde at få en dialog omkring, hvad det er, spilleren han foretager sig i kampen, og hvad det er, han skal arbejde med, og igen relatere det til den her spillerudviklingsplan, alle vores spillere har. Jeg har lært mere af, hvor afgørende for eksempel en aflevering kan være, de centimeter, en aflevering kan være, for eksempel. Det er meget mit speciale, for eksempel. Så jeg er rigtig glad for, at vi har fået det her Eifert Talent, og jeg synes, man bliver meget bedre af det. Vi tror på, at det er den indre motivation, der bliver afgørende for den individuelle træning. Vi sætter rammerne, og selvfølgelig hjælper vi med at skubbe spillerne den retning vel. Men ved at give drengene muligheden for selv at kan tage beslutninger om, hvor meget og hvornår de vil træne, så oplever vi også nogle spillere, der kommer og er super motiverede, når de kommer til noget træning. Min drøm som fodboldspiller er nok, så vil jeg være rigtig glad, hvis jeg kommer ud og spille på Sydbank Park, altså vores stadion, og hvor jeg kunne leve af det, og det var mit arbejde, og jeg spillede fuldtid.